Hvornår kommer videoen? Ja, okay. Men kan vi tage den med? Okay, det første spørgsmål. Har du ja. Har du tændt den? Ja. Oh my god. Vi vil lave sådan en ask us. Vi er mainstream, vi ved det godt. Ja. Bacon cheese. Sådan en, ja. En ask us video. Og det første spørgsmål er... er fra Rasmus Gintberg Jensen. Hvornår kommer videoen? Og den kommer nu, når I ser den, eller hvad? Er den der lige nu? Ja. Okay, har du spørgsmål nu? Så du har Benjamin Hjort. Vil du komme sammen med Nicolaj Madsen? Nej. Mig og Nicolaj, vi bare vinder. Ligesom alle mulige andre. Ja. Skriver Mathilde. Hvad hedder hun? Mathilde Dankær. Ja. Hvad synes jeg om Herman Guldfisken? Jeg synes, den er sej. Det synes jeg også. Bare lige så jeg ved det. Mathilde, hun har lavet en, en bror, halløj, der hedder Herman Guldfisken. Så ja. Det er hende selv. Må jeg godt sige det? Ja. Ja. så hun har lavet den her bror, ja. Og den er herlig. Ja, den er rigtig sej. Ja. Og så er der en anonym, der skriver, hvordan bliver I venner? Hvorfor skal man være anonym på spørgsmålet? Vi har kendt hinanden i 10 år. Det er faktisk rigtigt. Det er faktisk ingen gang. Lidt mere end 10 år. Fordi fra børnehaven. Ja. Vi har gået i børnehave og skole sammen, og så er vi lige flyttet. Så vi, Sælemand. Ja, så går vi stadigvæk i klasse sammen. Mm. ser I sex på date? Det gjorde vi. Nu ser vi Amalies verden. Ja. For gud. Har I et crush? Ja. Okay, næste spørgsmål. Det har vi begge, ja. Ja. Maria? Er du meget blank? Nej, jeg er faktisk rigtig klog. Det er ikke så sjovt, altså har jeg rigtig blondine, du. Men det er jeg jo ikke, for jeg er ginger. Ja, hun er ginger, du. Nej. Det er jo det. Det er hun. Ej, hallo, hun spurgte mig, hun ville sige, nej, at... Nej, hold da. Jo, den er god. Nej. Den er faktisk ret god. Hun ville sige, fordi at, jeg spurgte, hvad hun havde gang i, altså, what are you doing? Og så ville hun sige, at hun ville kille mig. Og så skrev, nej, så sagde hun, I just trying to kill you. Hun havde ikke tænkt over det. Ja, hun er ret ginger dum. Og så spørger Morten Larsen, er jeg den eneste, der ikke laver Ask Me-videoer? Vi vidste altså ikke helt, om det var et spørgsmål, men... Nej, men nu svarer vi på det. Det er du ikke, fordi der er sikkert nogle afrikanerebørn, sådan nogle med afrohår, ligesom Jesus. Og sådan nogle... Ja, der er ikke, nogen, som ikke har internet og sådan noget. Ja. Yeah. Og så, ja. Og dem, der synes, det er kikset. Det er der mange, der synes. Ja. Vi bare især at mange af vores venner synes, at det er ret kikset. Ja, vi havde bare lyst til at være lidt mere fint. Mm. Okay. Så spørger Mikkel. Åh oh, nej. Mikkel. Corridon, eller... Corridon, eller... Corridon. Mikkel Corridon. Ja, det der, det nu hedder. Er jeg sær? Det ved jeg ikke. Måske. Altså, ja. Jeg har ikke mødt dig. Du er fin nok. Og så spørger han, er jeg pæn? Du er okay. Altså, jeg har set billeder af dig. Mm. Og du virker rigtig okay. Kan man godt sige det? Du virker rigtig okay. Man kan ikke sige, at du virker rigtig okay. Okay. Du virker... Ej, okay. Har I haft sex med pindsvin? Spørg en anonym. Dog okay. Ikke. Har jeg faktisk. To gange. Jeg har ikke. Det er faktisk ret godt. Er det godt? Ja. Den er... Det tænder mig. Ej. Spørg Rasmus Gintberg Jensen. Hvad synes I om mig? Du er herlig. Ja. Ej, du er rigtig flink. Jeg savner dig. Det gør jeg også. Vi gik i klasse med ham, før vi kom på scenen, så. Så spørger Morten Larsen, hvad synes I om mig? Altså,
vi er lige kommet til New Zealand, men du virker rigtig sød. Ja, du er rigtig hyggelig i. Hvornår var det? Søndags. Ja. Og så spørger Rasmus igen, Rasmus Kindberg Jensen. Spiller I tit FIFA? All the time. Det gør vi. Vi har spillet mod David Beckham. Og så er det ikke engang løgn. Nej. Eller jo, det er det. Men, ej, jeg sælger faktisk til det. Jeg har aldrig prøvet det. Det har jeg. Men jeg vil helt vildt gerne prøve til det. Så hvis nu I har det, så skal jeg altså lige prøve det. Fordi jeg tror faktisk, jeg vil styre for vildt til det. G. Ej, okay. Har vi ikke flere spørgsmål? Oh my god, den har kun taget 5 minutter. Ej. Oh my god. Skal vi ikke opdage nogen? Ej. Er der kommet nogen imens? Ej, ja. Ej, okay. Ej, nu kan vi ikke se os selv. Hvad hedder jeres awesome forældre? Mine hedder Lotte og Otto. Lotto. Og mine hedder Preben og Annette. Ej, de er så rigtig flinke, hvis I lige har lyst til at vide det. Også hendes. Okay. Okay. Der er ikke til. Ja. Oh my god, min computer går i spas. Min computer går i spas. Oh my god. Tænk. Er I ensomme? Ja. For jeg var alone. Ja. Og vi har faktisk kun hinanden, så. Ja. Hvad var det for det? Hurra for mig. Og så står der. Oh my god, jeg hedder din computer. Hvorfor bliver du kaldt G, Emilie? Det er fordi hun hedder Emilie G. Ej, jeg hedder Emilie Gravngård. Ja. Fiskestang. Ej, jeg hedder Emilie Gravngård. Så fordi, at inde på vores nye skole, der skal vi have sådan nogle navneskilte. Og så de der to i vores klasse, der hedder Emilie, så skulle jeg hedde Emilie G. Og så kommer alle bare, oh my god, hedder du Emilie G? Og det gjorde hun. Ja. Yeah. Maria, er det din naturlige hårfarve? Ja. Oh my god, det var pudsigt. Ej, okay, det hun er har faktisk lige fået... Fået det farvet. Mm. Her i dag. Ja, jeg har lige farvet det for nogle timer siden. Har du farvet det? Ja, okay. Jeg har farvet noget af det. Det er fordi, din mor forsøger, så hun hjælper lige lidt til. Ja. Men ellers er jeg naturlig rødhåret. Ja. Jeg har bare... Jo, jeg kan hjælpe. men ja, ellers så er jeg naturlig rød. Naturlig ninja. Ej, okay. Oh ja. My god. Vi hedder reklamer. Okay. Fuck reklamer. Ah, okay. Jeg vil lige sige hej til min mor, hvis hun ser den her video. Ej, det er fordi, ligesom når man er på TV, så skal man også lige sige hej mor og sådan noget. Okay, det er bare overhovedet ikke det her, det var TV. Okay, glem lige, hvad jeg sagde. Hvad skal I efterårsferien? Altså, jeg går til sådan noget teater med. Drama? Drama queen. Ej. Og så skal jeg være sammen med Emilie. Og så skal jeg i byen med nogle venner. Mennesker. Og jeg skal også faktisk også i byen med dig og Mark. Måske. For Mark hænger heller ikke, det er kun næse, det kan. Nå. Og Maria rundt hele tiden. Det var endda jer, der spurgte mig. Ja. Okay. Jeg skal... være sammen med min fætter. Han kommer. Bulletop. Han er sød. Emil Gravngård, ansøg ham. Ja. Og skal til høstfest sammen med Malene.
Og jeg elsker bacon chips. Vi bliver fede. Det er for dejligt. Ej, okay. Vi mærker det. Nej. Nå. Farvel, venner. Vi har ikke flere spørgsmål. Hvis I, hvis I stiller flere spørgsmål, kan det være, vi laver en til. Som kommer til at hedde Ask Us 2. Vi er helt mainstream. Helt vildt. Nå, farvel. Hey, nej, stop. Prøv lige se. Nej, hov. Fail. Marias hår. Hvad? Kan man se det? Det tror jeg ikke. Nej. Wow. Det er faktisk blevet rigtig flot. Hun har fået sådan lyse striber i, og mørke striber i, og røde striber i. Mm. Sådan over det hele næsten. Så der kom lidt spil i håret, og det var en 1-0. Nej, nej, 6-0. 6-0. En 6-0. I gerne vil vide det. Ja. Nej, farvel. Hej hej. Miss. Miss.